Jo, som der er hun her i dag, så gerne lave en hurtig videoblog omkring, hvad der er sket i de sidste par måneder. Jeg plejer ikke at lave en videoblog, men jeg synes, der er faktisk noget, jeg gerne vil fortælle jer derude, nemlig. Og jeg vil gerne have det her ud af hoften, hvis man kan sige det på den måde. En anden ting, det er også, at jeg har lavet min allerførste video i 2009, som var faktisk her for næsten, eller den her dato her for 5 år siden. Så det er ret sygt, at jeg har lavet den her videokanal for 5 år siden. Jeg har faktisk også lavet nogle videoer før også, men jeg blev hele tiden slettet af YouTube. Men den her kanal, så fik jeg lavet faktisk for 5 år siden. Sådan er det meget. Men rigtig mange tak, fordi jeg har set min video indtil videre. Og det er jo sidste folkeskoledag. Jeg har lavet Michael Jackson-videoen på sidste folkeskoledag. Og jer derude, som er blevet studerende nu, tillykke til alle jer derude. Og til jer, som har fået ferie nu, jamen håber I får en rigtig god ferie. Men jeg vil gerne have noget af jeg vil gerne ligesom have noget af hjertet her til jer derude. Og jeg har jo anden videokanal, hvor jeg forklarer det lidt mere sådan lidt mere detaljeret, men jeg vil gerne ligesom sige det til jer også. Til jer, der kender til det, så har jeg jo gået på softwareingeniøruddannelsen på Aalborg Universitet i 3 år nu. Og jeg havde ikke bestået et fag på 3. semester, som hedder algoritmer og datastrukturer. Og det har jeg ikke gjort 4 gange nu, og det kan man jo så grine af, hvis man vil det. Men jeg fik ikke lært så meget i det kursus der, synes jeg. Og problemet er, at jeg vil gerne lære mere omkring det. Jeg vil gerne lære at kunne ligesom, mere omkring den her algoritme og datastruktur og sådan noget der. Men jeg kan ikke finde ud af det meget. Og fordi jeg ikke har bestået det 4 gange nu, i 3. semesters fag nu. Jeg har ikke bestået den fag der, så derfor så kan jeg ikke fortsætte på min 6. semester, som skulle være her i sommer, som jeg skulle have bestået. Som jeg så skulle få min bacheloruddannelse for. Men jeg er ikke sådan set ked af det eller noget som helst, men problemet er stadigvæk, at jeg står i en mærkelig situation nu. Jeg kan ikke få SU mere. Jeg har prøvet at søge kommunen om hjælp til at få tilskud til at kunne betale for lejligheden her. Altså, men det har jeg ikke fået åbenbart. Det kan jeg ikke få, fordi jeg har en eller anden form for, en formue åbenbart. Det har jeg åbenbart af en eller anden grund. Men jeg kunne ikke få støtte i hvert fald, og jeg ved ikke lige, hvordan jeg skulle ellers finde andre tilskud til noget. Altså, jeg prøver at søge arbejde 5-6 forskellige steder nu, hvor jeg kan få svar endnu. Og selvfølgelig vil jeg hele tiden prøve at finde et sommerjob eller et eller andet, hvor jeg kan ligesom, hvor jeg kan ligesom tjene lidt penge hen over sommeren. Men problemet er, at jeg ikke har fundet nogen endnu. Og det sjove er, at nu står jeg i en situation, hvor jeg ikke får noget tilskud. Jeg får ingen penge overhovedet. I den her sommerferie åbenbart. Og så jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal betale for alt det her. Altså, det er en sjov situation, jeg står i. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, lige nu så ser jeg bare noget video omkring algoritmer og datastruktur, bare for at lære det. Og jeg har også været en frivillig lærer i matematik faktisk, hvor jeg faktisk har hjulpet rigtig mange personer til at blive bedre til matematik. Og det skal så siges, det er sådan noget med C-niveau fag, altså det er sådan noget virkelig grundlæggende matematik, som måske har folk har problemer med. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre nu. Det er sådan en underlig situation, og jeg har ikke en anelse om det. Altså, det er en underlig situation at stå i nu. Og men det værste, det er, at jeg ikke simpelthen ikke gider at stå stille lige nu. Jeg gider fandme ikke at ligesom ikke at lære noget overhovedet hen over sommerferien. Jeg vil gerne lære noget, uanset hvad det er. Og jeg vil villig til at arbejde for det, hvis det skulle være gratis endda, hvis det skulle være så længe, at jeg lærer noget af det, som jeg kan bruge i fremtiden. Men der er ikke så mange, der ligesom åbner op for det for mig. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Så forhåbentlig så går det godt, jeg ved det ikke. Men jeg vil stadigvæk prøve at finde et arbejde. Jeg vil stadigvæk prøve på at gøre et eller andet for det. Så nu ser vi, hvad der kommer til at ske. Og til alle jer derude, så er I gang med at gå på sommerferie, så synes jeg faktisk, at det I burde få herfra, det er, at I ikke skal stå i min samme situation, som jeg gør. Det I skal gøre, det er at lære hele tiden. Hver dag, hver eneste dag, så skal I lære noget nyt. Og det synes jeg, at det er et mål, I burde sætte jer selv for at gøre. Fordi ellers så ender det bare med, at I står stille og ikke laver noget. Også selvom at det er for eksempel League of Legends. Så I skal lære noget, i hvert fald I kan bruge i fremtiden også. Jeg har lagt mærke til, at folk som i League of Legends Community, der er faktisk nogen, som har ligesom har taget hånd om det, og så sagt, jamen jeg vil gerne lave en hjemmeside faktisk for
danske League of Legends brugere, som måske gerne vil have skins eller et eller andet, tjene penge på det. Og det synes jeg faktisk er en genial idé. De har taget noget, de kan lide, og så gjort det til noget, gjort det til en forretning faktisk. Og det synes jeg også, de burde gøre. Et andet godt eksempel, det er også Robin Kaya. Undskyld. Han har jo overtaget det, han har kunne lide, og tjent penge på det. Og også selvom det er på et hobbystadie, så er det stadigvæk, at han har sørget for at tjene penge på det. Og det synes jeg, I alle sammen burde gøre. I burde prøve på at tage det, I kunne lide, eller det kan I lide, hedder det, og så lære mere omkring det, og så bagefter prøve at tjene penge på det. Jeg har lagt mærke til, at mange laver for eksempel også introer og sådan noget der, og det synes jeg, I burde blive ved med at gøre. Men jeg synes ikke, I skal tjene penge på at lave introer. Men jeg synes alligevel, at I burde lære mere omkring det, så til sidst, i sidste ende, prøv at tjene penge på det ved at lave noget lidt mere avanceret måske. Måske være animator eller et eller andet. Men uanset hvad, så er min pointe, det er at hver eneste dag, så skal I prøve at lære noget, som I kan bruge i fremtiden. Gør det, I er allerbedst til, og så prøv at tjene penge på det. Men alligevel, på den anden side, så har jeg en rigtig stor respekt for dem, som gør tingene frivilligt lige nu. Som gør tingene, fordi at de har lyst til det. Jeg har lagt mærke til, at der er nogen, der lærer for eksempel, der laver lektiecaféer gratis til folk for børn og unge, eller laver videoer, hvor folk kan, hvor børn og unge, de kan lære omkring matematik, og de kan lære omkring hvad noget, der hedder dansk og så videre. Det synes jeg er mega fedt at se. Også kemi og fysik og så videre. De lærer rigtig meget af det, og jeg har set lærere også gøre det, og det er mega fedt at se. Så derfor så synes jeg faktisk, at at I burde prøve at søge på den her læring hele tiden. Sørg for, at I lærer hele tiden hver dag. Og ja, nej, det var bare en video, jeg vil lægge ud. Jeg ved ikke, om I kan få noget ud af det her, men jeg håber, I fik noget ud af det. Og så skal jeg nok komme en opdatering på, hvad der sker senere i livet. En anden ting, det er også, at et andet problem, det er også, at min mikrofon, eller mit headset faktisk, den er gået i stykker. Så jeg kan heller ikke lave så mange som gameplay-videoer, hvis I er til sådan noget. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave lige nu. Ja, lige nu så laver jeg sådan nogle, så prøver jeg at lære omkring algoritmer, datastrukturer, og så i videoer omkring det og sådan noget, og lave nogle små programmer eller sådan noget der. Men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave faktisk. Så jamen, det er jo bare noget, jeg gerne vil ligesom sige til jer, og jeg håber, I får en rigtig god sommerferie, og vi ses til næste gang. Peace!